Er rettighederne forskellige fra mænd til kvinder i dag? Ja, til en vis grad, men ikke så meget som de arbejder med. Ja, det er ret. Altså sådan lovmæssigt? Ja, også bare sådan om de... Generelt om jeg fortolker, at kvinder måske ikke bliver behandlet lige så godt som mænd. Det ved jeg sgu ikke. Jeg tror, det er meget, hvor man kommer fra. Ja. Jeg tror ikke her i København, tror jeg ikke, der er de store forskelle mere. Helt enig. Synes du, at kvinder har ret til stemmeret i dag? Ja. Ja. Selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. okay. Ser du feminisme som en positiv eller negativ ting? Det... Altså, der er altid ekstremisterne, ikke også? Man måske synes går lidt for langt, men det er da fedt at være stolt af den, man er. Ja, helt. Altså, den er positiv, fordi der skal ske noget, der er negativt, fordi den er nødvendig, kan man sige. Ja. Det kommer an på, ligesom, hvad det er. Altså, du vil sige, så det kan godt blive for ekstremt at være feminist. Ja, det der med, at man går ind for sine egne rettigheder, ligesom. Tager ansvar, det er jo godt. Ja, det er meget godt, men igen, det kan godt blive for voldsomt og sådan noget med kvinder, og vi er blevet undertrykt sådan. Det er vi jo ikke længere, så vi har jo stemmeret og alt det der. Ja, eller omvendt, så bliver noget undertrykt mænd. Exactly. Ja, det kan man også godt blive sådan, at mænd, de bare... Og nu, hvis nu det var en sommerdag, ikke? Ja. Og vil du så noget, altså, og det var varmt, vil du så have noget imod, hvis at vi sådan gik rundt i bar overkrop? Bare overkrop. Topløse. Topløse. Altså på stranden. Ja. På stranden, nej. På stranden tror jeg ikke, men herinde i byen, jeg har faktisk tænkt på det, fordi folk ligger over i Kongens Have, splitter ravne for nøjet, ikke? Og så de går uden for hegn, så virker det virkelig mærkeligt. Ja. Når de bare er inde, det er 2 meter, eller en halv meter, eller sådan noget, ikke? Der er en kæmpe forskel, men jeg vil synes, det var mærkeligt, ja. Det er en konvention, som jeg... Men ikke på stranden? Nej, på stranden synes jeg, det er så fint, så fint. Ja. Og i Kongens Have. Okay. På en varm sommerdag, ikke? Vil I så have det okay, hvis piger rendte topløs sådan alle steder? Ja, jeg skulle. Tror du, at rettighederne vil ændre sig? Ja, selvfølgelig. Okay. Tror du, rettighederne vil ændre sig med tiden? Ja, det ved jeg sgu ikke. Måske det kommer lidt an på kvinderne. Jeg tror også lidt, de stadigvæk spiller på den der ting. Altså, der er nogle opgaver, tror jeg, hvor de godt kan lide, at de er kvinden, og så er det måske ikke lige så sjovt at løfte de tunge ting, men at få manden til det. Ja, jeg tror, det vil gå mere i kvinders forhør næste år. Okay. Ja. Ved du, hvad det vil sige at være feminist? Ja, Hvad det tror jeg. At gå op i kvinderettigheder og stå inden for, at man er kvinden med stort Q. Og... Ja, det tror jeg godt, jeg ved. Jeg føler mig selv som en feminist. Nogenlunde, Være kvinde. Det der med, at man går ind for kvinders rettigheder. Ja. Og, altså,